Hurra, hurra, hurra! Kom nu, Lasse. Du skal også synge med. Nej, jeg gider ikke. Kom nu, syng nu med, Lasse. Jeg har lavet en kage. I dag er det fars fødselsdag. Hurra, hurra, hurra! Han sikrer sig en gave, som han ønsker sig. Fantastisk. Har du selv lavet den? Ja. Kom nu. Få sløsen ud. Sådan. Ja. Nå. Godt. Er der nogen, der skal have noget at drikke? Hva? Ja. Må jeg få en cola? Det er jo tro. Skal du kagen, Lars? Ja, det skal jeg. Hvad med dig, Lasse? Hvad skal du have dig? Jeg skal ikke noget. Så er der drinks til alle her. Ja. Det er min, den der. Jamen, skål. Og tillykke med jeres gamle far. Hvad laver du, Skan? En rumraket. Nej, pas nu på, at rumraketten ikke spiller ned i den. Kom, Lasse. Er du okay, Skan? Du drikker da ikke cola normalt, gør du vel, far? Nej. Det er kun ved specielle lejligheder. Hey, Lasse. Tror du, far kunne lide kagen? Det tror jeg nok. Tror du virkelig, han kunne lide kagen, eller tror du bare, han lød som om? Jamen, hvorfor skulle hun ikke kunne lide kagen? Det ved jeg ikke. Godnat. Så godt. Hey. Hey. What are you doing? Det er jo min fødselsdag i dag. Ja, så tænkte jeg, om du havde lyst til at tage en lille drink sammen med mig. Okay. Hvad laver du? Drikker. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Jeg kan virkelig godt lide dig. Peter. Du har bare fått lite för mycket att dricka, tror jag. For at være helt ærlig, så er jeg lidt fuld. Men jeg kan virkelig, virkelig godt lide dig. Peter, jag tycker att du är jättesöt, men du vet. Du ved hvad? Jeg ved, du bor her alene, og der ikke kommer nogen at besøge. Vad försöker du säga? Nej, det jeg mener, det er, jeg kan virkelig, virkelig godt lide dig. Peter, jag tycker att du är en jättesöt, Jo. härlig. Og jeg tror, at hvis vi gav det her en chance, ikke? Altså, hvad har du at miste? Peter, du är en... Men prøv at høre, det ville være så fantastisk, hvis vi kunne finde ud af et eller andet. Eller... Sluta, Peter. Nej, men jeg mener... Du Peter, kan da jag är inte intresserad.
Jag är ledsen, men jag är inte intresserad. Jag tror att det är bäst att säga godnatt. Far? Lars! Hvad laver du? Jeg skid med dig! Skid for helvede! Forsvind! Lars. Lars! Har du set Lars? Nej, eller jo, faktisk. Hvad laver du? Lasse, du er ikke fuld, vel? Lasse, hvor meget har du drukket? Jeg ved det ikke. Så, bare rolig. Jeg skal altså tisse. Men du må altså vente lidt, ikke? Far? Okay, altså hvis du skal tisse, må du tisse inde i brugskabinen, ikke? Så kom. Ja. Rolig. Der var ellers en, der fik bagt lidt i går, hva'? Lars, jeg... Hvad er der galt med ham? Ikke noget. Hvad fanden laver du? Gå ud! Vi laver pandekager. Gå ud! Nå, er du superhelt eller noget? Nå, det var noget meget sjovt. Hvad var det for en superhelt, du legede? Ingen. Jeg legede ikke, jeg var nogen. Nå. Hvad lavede du så? Hå? Jeg så en ret ved sig selv. Hvad den er, du sidder og siger? Da jeg gik ned på værelset for at hente ham, så stod han med bukserne nede og ragede på sig selv. Tak, det er fint. Men det gjorde han. Han stod også og slog sig selv. Ja, prøv lige at høre her. Sådan skal du ikke tale om din bror lige nu, vel? Gjorde du ikke, Lars? Hold din kæft.
Jamen, det gjorde du. Altså, Lasse, jeg er helt sikker på, at der ikke var nogen her, der slog på sig selv. Fint, så lad være med at tro mig. Jeg gjorde det. Se selv. Hvad? Lars, hvad var det, du gjorde? Lars, vil du ikke? Lars! Han er så underlig. Hold nu din kæft! Jeg prøver bare at hjælpe.